Jeg kan huske, hvordan jeg havde dårlig samvittighed, selvom jeg besøgte min mor tit. Altså sidder hun nu alene. Og det har jeg frataget min søn, den dårlige samvittighed. Jeg sidder ikke alene. Han behøver ikke være bekymret for, at jeg ikke bliver underholdt. Mosefundet er et seniorbofællesskab beliggende i det mangfoldige og nyrenoverede Tingbjerg, lidt nord for København. Her er adgangsbilletten enkel. Du skal være 55 plus og har lyst til at være en del af et fællesskab. I dag er beboerne mellem 62 og 82 år. Mosefundet er et sted, hvor du både har dit eget og samtidig vælger fællesskabet aktivt til. Her mødes man om fælles interesser som eksempelvis motion, kulturture og ugentlig fælles madlavning. Der er en skøn tagterrasse, hvor man eksempelvis mødes til morgenkaffe, når vejret tillader det. Mosefundet er et sted, hvor boligen er tænkt til at kunne vare hele livet, og hvor fællesskabet skaber tryghed gennem et aktivt og forpligtende naboskab. I dag rummer bofællesskabet 23 private lejeboliger, et stort fælleslokale til fællesspisning og fællesmøder, flere mindre rum til kreative aktiviteter, fælles udearealer, samt vaskeri og depotrum. Gangarealerne, de opvarmede svalegange, bruges også som opholdsrum, hvor spontane møder kan opstå. Det er ikke kun en ny boligform, du vælger, men en ny livsform. Jeg er helt klart et meget socialt menneske, og jeg flyttede ud fra Hornsherred, hvor jeg boede i et sommerhus efter en skilsmisse. Og der boede jeg i 3 år, og ikke fordi vi havde også noget fælles derude, men der var jo også meget tid, hvor jeg bare sad derhjemme alene, og jeg synes faktisk, jeg har ikke tænkt over det, men da jeg kommer herhen, og vi kommer til at snakke om det, så kan jeg godt mærke, at jeg har været ensom. Og der er mange, der ikke forbinder mig med at være ensom, fordi jeg er sådan igangsætter, og jeg er med i mange ting. Men derfor kan man jo godt have følelsen af at være ensom. Og det kan være en måde at dække over det, at man faktisk sætter en masse ting i gang. Jamen, det har været enormt dejligt at flytte i bofællesskab, komme tættere på flere mennesker. Jeg har altid været social og arbejdet meget med mennesker og været sammen med mennesker meget. Så det var i virkeligheden, da jeg blev pensioneret, at det begyndte at være for ensomt. Jeg var sådan en del sammen med, ude på Midtjylland med folk, som arbejdede med kulturelle aktiviteter til børn og unge og voksne og i de områder, jeg boede i. I min alder, der skal jo noget til, når man skal flytte fra der, hvor man har boet måske længe eller sådan noget lignende. Og min skræk var faktisk at havne i en lejlighed, hvor jeg slet ikke kendte nogen. Så derfor har jeg hele tiden syntes, at det var rart at bo i et seniorbofællesskab. Og jeg vil også sige, at nogle gange, så har det lige været overvældende nok. Men så bliver jeg helt glad og hvad skal man sige, også helt blød, når man så alligevel går ned, og så siger man hej, eller så er der nogen, der lige spørger til, nå, hvordan gik det, var det sjovt? Og for eksempel mit barnbarn, han kommer her også, og han synes jo, at det er sjovt, og så siger de, nå, hej, og så videre, så videre. Og der er andre, der har børnebørn, og vi snakker om at lave en børnebørnsdag. Jeg tror, han er færdig. Ja, vi har jo en madordning, og det er jo en af de der skalting, som vi har stor vægt på. Fordi at det mener vi er med til at sikre, at vi har et fællesskab. Og det er jo, der er vi jo 5 i sådan en madgruppe. Det går bare på skift, hvem der nu lige har en idé til, hvad vi skal lave. Og så nogle vil gerne være snitter, og nogle vil gerne være kokke, og nogle vil gerne vaske op, og det finder vi sådan ud af i gruppen. Vi arbejder på at lave vegetarisk mad, og det kan jo fint lade sig gøre, fordi det er kun 1 gang om ugen. Så kan jo folk jo spise, hvad de vil de andre dage. Men det er tit sådan, at så er der nogen, der skriver ud på vores intranet, som hedder Hey Nabo, og så skriver de, at har du ikke lyst til at komme ned og spise med, tag din tallerken med, og så spiser vi bare sammen sådan impulsivt. Jeg kommer, når jeg vågner. Ja. Det er Jette der har taget initiativ. Hvordan var det, du kom med det, Jette? Jeg tror, jeg bare sagde, at nu er tagterrassen åbnet. Der var en, der meget hurtigt tog initiativ til at sige, vi mødes 8.15 op på tagterrassen.
Og du kommer bare, hvis du er vågen, og i øvrigt har din kaffe med, eller du kan have morgenmad med, eller du kan lade være. Og der kommer ikke en fast gruppe, den er sådan meget flydende. Nogle gange sidder der kun 4-5 stykker, og nogle gange sidder der altså over halvdelen. Og man skal altså derop nogle gange, fordi altså, det er jo også der, man får informationerne, og det er der, man får snakken. Men det er sådan nogle uformelle ting. Så bliver der også slået op, hvem er med på Designmuseet for eksempel. Fordi lige nu er der den udstilling, og den kunne være smadret sjov og interessant. Og så er det sådan helt små, man kan gå ned, og så kan man luge sammen for eksempel. Man kan sætte sig og se film sammen. Mange forskellige interessegrupper, så mødes man jo, altså for eksempel at spille skak, eller kan mødes til forskellige ting. Altså, der er nok at tage sig til, hvis det er det, man vil. Men der er også mange, der lever også deres eget liv inde i lejlighederne, og lejlighederne er jo meget forskellige, men jo også rigtig gode. Vi stemmer om det, og vi følger de almindelige regler for demokrati, ikke? Vi har dog tilføjet, at vi vil undlade at tage beslutninger, som er endegyldige. Så vi tager altid beslutninger, som har en løbetid på måske 3, 4 eller 5 måneder. Og så tager man det op igen af hensyn til mindretallet, sådan så at vi kan nærme os på forskellige vis. Det er en meget let omskrivning af noget, der hedder sociokrati, hvor man arbejder med nogle måder omkring at sikre sig, at der er nogenlunde konsensus om de ting, vi laver generelt set. Og der er vi ikke nået til endnu. Vi er i nogle indledende faser i forhold til at kunne netop tage hensyn til mindretallet ved at beskytte mindretallet mod at få lyst til at lave veto, ikke? Det vil vi jo helst undgå. Langt det meste af det væsentlige, vi skal beslutte, skal fremlægges på fællesmøde, eller på generalforsamlingen selvfølgelig. Og vi holder fællesmøde cirka en gang om måneden. Vi har jo også alle de der udvalg, altså de 18 udvalg. Vi gør meget ud af, at de er så selvkørende og selvbestemmende som muligt. Og kun hvis det sådan er meget principielt, så skal det op på fællesmøde. Vi har så et møde, som vi kaldte konfliktskyhed, altså det modsatte, fordi der kan godt være noget lidt farlighed over konflikthåndtering. Det ligger underforstået, at der er sgu nok nogle konflikter. Men der er ikke nogen konflikter af den type, hvor man river hovedet af hinanden, eller ikke kan tåle at se hinanden, eller ikke kan holde ud at snakke sammen. Men der kan meget nemt opstå uenigheder. Og jeg har fra tidligere mine jobs arbejdet meget med den gode tone, og hvordan man, hvad det betyder for en selv, mere end man går og retter på andre. Der er mange, der måske er lidt skræmt. Altså nu har jeg boet sådan og sådan i så mange år, og så skulle ind og indordne sig. Og det er klart, det skal man jo gerne ville kunne give og tage. Noget af det vigtigste, jeg faktisk har lært af det her, det er forskellen på diskussion og dialog. Den er fantastisk, altså. Hvor man bliver nysgerrig på, hvad mener den anden, og man går nok hjem med en anden løsning, end den man kom ud med og troede var den rigtige. Og sådan er det meget vigtigt, at vi tænker og kommer videre rundt på den måde. De ting, jeg har lavet sammen med andre her, har været enormt spændende og hyggelige og været givende og gradvist komme tættere og tættere på nogle af dem, der bor her. Jeg synes, at jeg kan tillade mig at anbefale, at man bør søge bofællesskaber, ikke? Og skabe sine egne fundamenter for det, fordi at der er en ubestemmelig højnelse af livskvaliteten. Man får et større ro, fordi der er jo også dage, hvor der ikke sker så meget her i huset, men man kan mærke, at vi er her, og man kan altid banke på hos hinanden og spørge om et eller andet ud over et kop sukker, ikke?
er godt, at man har hver sin lejlighed, og det er godt, at vi kan trække os tilbage. Og man skal sådan set lige anstrenge sig for at bevare kontakten til sine gamle venner og familie og sådan noget, fordi man kan godt blive opslugt lidt af det her. Jamen, jeg tror selvfølgelig, at seniorbofællesskaber er en af måderne, som man kan trives på, og man gerne vil tilbringe en alderdom på. Der snakkes jo så meget om, at folk er ensomme, eller folk sidder i deres lejligheder. Det handler meget om det der med at have nogen at dele ens følelser med. Og det synes jeg, at man kan, og netop i et bofællesskab, hvor vi alle sammen er i samme livsfase. Så kender vi de samme følelser, og det betyder, at den der ensomhedsfølelse, den har jeg ikke mere.